Det her, det er min familie nu. Du er chefen, ja. Nej, sådan arbejder vi ikke. Der er ikke nogen chef her. Erik er sammen med en anden kvinde. Han sagde, at han var gået i stå i sit liv, og at det nok skyldtes, at I var gået i stå. Vi har kendt hinanden i 23 år. Vi finder da ud af det. Skål! Ej, skål! Emma, han vil gerne have, at du flytter ind. Det har jeg altså ikke lige hørt noget om. Hvis I ikke hører, hvad jeg siger, så må I flytte! Jamen hold nu op, Erik, så er der jo ikke noget kollektivt! Stein! Hvad kan det her ud af mig? Jeg er ikke flytter!